Den allerstørste glæde, jeg har i min dagligdag, det er, når jeg står inde i et undervisningslokale. Hej. I må gerne finde jeres pladser. Jeg hedder Niels Bislev, og jeg er underviser i historie og religion på EU Gymnasium. I dag skal vi have om helligt og profant. Det vil jeg lige starte med at sige lidt om. Jeg synes, det er super dejligt at være gymnasielærer. Hver dag, jeg møder op, så står der en flok 15-19-årige og er som regel ret vild efter at høre om livs store spørgsmål og andre kulturer og forskellige religiøse overbevisninger. Ja. I Indien, der kører hellig. Ja, i Indien, der kører nemlig hellig. Verden i dag er jo kompleks og abstrakt og mærkelig for os alle sammen, og særligt måske for unge mennesker. De bliver også mødt med indtryk af religion og religiøsitet, og har dannet sig nogle fordomme om, hvad det vil sige at være religiøs, eller hvad det vil sige at være muslim og sådan noget, som i høj grad har brug for at blive mødt af noget faglighed, en faglig ekspertise, og det står jeg på mål for. Der, hvor man går allermest galt i byen i forhold til, hvad der er forskellen på helligt og profan, det er, at det profane er ikke anti-helligt. Det lå overhovedet ikke i kortene, at jeg skulle være gymnasielærer, da jeg startede på Aarhus Universitet. Jeg valgte at læse religionsvidenskab ud fra interesse. Jeg havde en god kammerat, som jeg havde læst, og jeg synes, det lød rigtig, rigtig spændende. Så det var ud fra egen interesse, hvad jeg godt kunne tænke mig at fordybe mig i. Da der så var gået nogle år, så kunne jeg godt se, at hvis jeg skulle have både en mulighed for et job, men også noget, som jeg godt kunne tænke mig at formidle de her fede tanker og idéer, som man får fra religion videre, jamen så kunne gymnasiesektoren jo være en rigtig godt sted at starte. Det er helt enormt fedt at have med mennesker at gøre. Og det har jeg hver dag, hele tiden. Både eleverne og min relation til dem, men også på lærerværelset. Det kommer til at blive rigtig glad for mig nu. Man skal tænke på, at jeg sidder og spiser frokost med en fysiker og en filosof og en biolog og en ekspert i medier og alle mulige andre fagfolk, som brænder for det samme, som jeg gør. Unge mennesker og undervise dem og synes, at det skal være sjovt at gå på arbejde, og det skal være fagligt stærkt at gå på arbejde. Derfor står jeg op om morgenen, og når jeg er færdig med at være træt og har drukket en kop kaffe eller tre, så synes jeg bare, det er super motiverende. Hvis vi taler om klima i dag, så er det en regressiv fortælling. Fra min tid på religionsvidenskab, der har jeg fået en masse kompetencer med mig videre. Hvis man sådan skal se på det på sådan et metaniveau opfra, jamen så er det i virkeligheden rigtig meget at gøre med at kunne anskue et felt fra rigtig mange sider. Det med at være på dyb vand i det abstrakte, i det ukendte, og inddrage nysgerrigt forskellige metoder, det er nogle virkelig rigtig fine kompetencer som religionsvidenskab. Fordi det er så alsidigt, der har det gjort mig stærkere, uanset om jeg er gymnasielærer eller ej. Hvornår har man fri som gymnasielærer? Som gymnasielærer, så har man jo aldrig fri. Der er altid en mail. Der er altid en besked, der er altid et forløb, som ikke lige var beskrevet helt færdigt, eller som lige skulle finpudses, eller en aftale, eller et projekt, man kan vælge at være med i, eller ikke være med i. Så hvis jeg har fri, så er det fordi, jeg tager fri. Nu har jeg små børn, som skal hældes fra skole og børnehave osv., og det kan jeg gøre 10 minutter over 3, så slutter min sidste lektion, og hvis jeg ikke har noget presserende lige bagefter et møde eller noget forberedelse, så bare skal laves lige der, jamen så kan jeg tage ud, og så kan jeg hente dem og tage sammen og tage hjem og så være sammen med dem. Og så har jeg måske ikke leveret alle de timer, jeg skulle den dag, men så kan jeg sætte mig om aftenen, og på den måde kan det være rigtig fleksibelt. Hvis man går med tanken om, at gymnasielærer, det er det, jeg godt kunne tænke mig, så handler det om det der lille grimme ord, tror jeg, som hedder netværke. Det behøver ikke at være strategisk, men det betyder vel egentlig bare at vise interesse for det, man gerne vil. Prøv at gå ind i det, og så handler det om, så hurtigt som muligt, man overhovedet kan, at få en eller anden form for fod indenfor. Jeg var for eksempel et år underviste jeg i Dansk Blindes Oplysningsforbund.
i religionshistorie. Det er også en måde ligesom at få startet på, men at få et eller andet ben indenfor, som måske ikke er særlig attraktiv, og det kan være, det ligger i Åbenrå eller Haderslev eller et eller andet, og det kun er 2 timer om ugen. Men hvis man virkelig gerne vil undervisningssektoren, så kræver det, at man virkelig opsøger de små dryp af sådan jobmuligheder, som ligger derude af og til.